God eftermiddag. Den er 20 over 4. Jeg forsøger at lave noget bilvideo. Så og der er så meget støj derude, jeg er svært at koncentrere, fordi jeg har lidt sådan autisme og sådan noget, så jeg er svært at koncentrere mig, når der står gravkører, mine vægge de er ved at ryste ned. Så jeg har slukket det, men kunne lige gøre klar nu, fordi de frikadelle de bliver kolde, og det er lige pludselig blevet koldt. Så inden jeg er færdig med det her, så hvis jeg tager frikadellerne ud nu her. Så hvis jeg tager dem ud nu stille, og så skal jeg bruge 5 minutter på det her. Så er frikadellerne blevet kolde nærmest. Inden jeg er færdig med det her, så tænker jeg lige at spise. Og så vil jeg fortsætte med mit bilvideo. Så omkring ved at være halv fem, så går de der frokost snart hjem på arbejde. Og så kommer de i morgen igen og larmer hele dagen. Så skal vi huske gemme, der er en ekstra frikadelle. Skal vi gemme en lille chat. En lille chat til en lille sidste hyggefrikadelle, der er nemlig en frik. Så lad os gøre det. Så tænk på her, hvor jeg tømte min ene kaske med penge, men den der pengeautomat var uordentlig desværre. Så det gik her i de der 12. Jeg prøver at gøre det i morgen. Her er 12 her. Og der er en frikadellespray. Jeg skal også spise sådan i aftenagtigt. Så gør lige det her først. Det er et stort her frikadeller, der står og bliver kold. Så det er hele mel, der er de her. Det lugter sådan lidt af frikadeller. Findes sådan noget industri. Frikadelle findes, men de smager meget godt. De smager meget bedre end sådan nogle, de sådan nogle billige lørdags frikadeller. Og det hedder de her middags frikadeller. Der er sådan nogle små frikadeller, der hedder middags frikadeller, tror jeg. De der, de er meget bedre. Så når vi går ind med det her, så er der ikke nok til at tage den med, den er ikke varm, jo. Så klokken er 4:30. Jeg tror, de er færdige med at larme derude for i dag. Klokken er også 4:30. God, jeg går lidt. Det bliver til, jeg skal tid til at tygge mit mad. Så jeg kan ikke snakke samtidig, fordi jeg skal bruge min mund til at tygge op og ned. Det kan jeg godt, men jeg spiste, jeg er faktisk lidt sulten.
bare med ris og brun sauce.